Hejsa. I dag skal jeg lige forklare lidt om, hvad en differentialkvotient er, og skal vise et bevis for, hvordan man finder differentialkvotienten. Og altså, når man differentierer en funktion, så finder man tangenthældningen i et bestemt punkt, og den hældning, man finder, det er så differentialkvotienten. Og det kan ligesom ses, for eksempel her, hvor vi har en funktion, så har vi to punkter. Så laver man ligesom en tangentlinje, og så finder man en hældning på den her linje. Det er så sekanthældningen, og det er så det, der er differentialkvotienten. Men nu vil jeg så gå videre til beviset. Og jeg skal bevise, jeg har en funktion, som hedder f og x er lige med x i tredje. Jeg skal bevise, at når den her, at differentialkvotienten for den her funktion hedder f, skal man lave differentiationstegn, x er lige med 3x i 0, 3x0 i anden. Sådan her. Det er det her, jeg skal bevise. At altså den her funktion er det her, der bliver differentieret. Og så vil jeg lige sige, at jeg har også to punkter. P og Q. P-punktet hedder x0, x0 i tredje, og Q-punktet hedder x, x i tredje. Nu vil jeg så benytte de her punkter og putte dem ind, først vil jeg bruge tretrinsreglen for at bevise det og for at finde differentialkvotienten. Og jeg starter med at udregne hældningen for sekanten. Og det gør jeg ved at bruge en formel, som ser sådan her ud. A beskriver hældningen. F af x. Minus f og x er 0. Og det her så over x minus x er 0. Den her formel, det er den samme som når vi fx skal finde a eller hældningskoefficienten i en normal funktion. Der bruger vi y2 minus y1 over x2 minus x1, og det er det samme som den her. Fordi nu indsætter vi så vores punkter i den her formel, så det kommer så til at hedde x03 over x minus x0. For så at komme videre herfra, skal vi så omskrive tælleren, sådan så vi kan få noget til at gå ud i tælleren og nævneren, altså noget, der går ud ved hinanden. Det gør vi, og vi skal huske at træde med til her, det gør vi så således ved at omskrive den her formel til det her. Det vi gør, det er, at vi tager det her led og sætter uden for en parentes op i tælleren. Så vi siger x minus x0 over, har vi stadig x minus x0 hernede. Og så skal vi jo så se, nu har vi taget det her ud af det her led. Så vi skal se, hvad der er tilbage. Og det der er tilbage, det er x i anden plus x gange, x0 gange x plus x0 i anden. Sådan her. Så det vil altså sige, at vi har lavet det her om. Dette har vi lavet om til det her. Og det kan bevises ved at de her to led, hvis man ganger dem ind i hinanden, så bliver det til det her. Men det vil jeg gøre nu, fordi det tager lidt lang tid, men derfor kan man gøre for at bevise, at det er altså rigtigt. Okay, nu kan vi så se, at de her to led går ud med hinanden, og det var også det, vi ville have. Så nu har vi skrevet lige det her tilbage heroppe. Det er så x i anden plus x0 gange x plus x0 i anden. I tredje. I anden. Sådan her.
Det er så det, vi har tilbage. Nu er vi så nået til tredje og sidste trin, og det er her, hvor vi kan lade x gå mod x0. Det vil sige, at som jeg forklarede før, og herovre hvor jeg lavede en graf, så gælder det om, når man skal finde sekanthældningen, at få to punkter så tæt på hinanden som muligt. Så derfor nu er de her to punkter så tæt på hinanden, så vi kan altså lade x gå mod x0. Og det her indebærer, det er, at man laver alle x'erne om i formlen til x0. Så det vil jeg lige gøre, så det hedder så a, p, q er lige med x0 i anden plus x0, for det var bare stadigvæk, gange x0 plus, og så bare det samme, for det var allerede x0 i anden. Nu har vi så det her, og nu er alle de her led det samme, så nu kan vi faktisk plusse og gange dem sammen. Så hvis vi starter med det her, så har vi stadig x0 i anden plus, det, altså vi skal huske på, at der står 1x foran 1x gange 1x. Det er bare 1, så det er stadig x0. Og så plus den sidste her, x0 i anden. Det vil sige, at vi har faktisk 3 x0, så det her bliver så, så har vi gjort det hernede, a, p, q er lige med 3 x0 i anden. Og på den her måde har jeg bevist, at differentialkvotienten for denne funktion er lige med dette.